Jeg vil lige prøve ganske hurtigt at vise, hvordan man kan arbejde med at appropriere et billede. Jeg bruger en app, der hedder Sketchbook Pro, men man kan også bruge en, der hedder Sketchbook Express, som er samme udgave, bare som kan lidt mindre og er, lidt, er gratis. Jeg arbejder på en Samsung, derfor har jeg sådan en fin lille pen her. Nu har jeg åbnet et blankt stykke papir her i tegneprogrammet, og jeg går så herind over i hjørnet, for at oprette et nyt lag, som jeg kan trække et billede ind. Der vælger jeg det ikon her, som er en lille blomst med et plus på, og kan så vælge mellem enten at importere et foto, eller tage et billede direkte. Jeg har allerede været inde og tage et billede på min datters værelse af den her yndige lille hund her. Og det her billede, det kunne jeg rigtig godt tænke mig at gøre noget ved. Nu kunne jeg give mig til med tegneredskaberne heroppe og tegne direkte på hunden, men det, der er dejligt ved at arbejde i sådan et eller arbejde digitalt, det er, at når man laver nye lag, så går man ikke ind og ændrer på eller ødelægger selve ens originalbillede, men lægger et nyt lag på, så man kan slette, hvis man bliver utilfreds med det, man gør. Så her går jeg ind og trykker på et plus, og så får jeg et nyt lag heroppe over, som jeg kan arbejde videre i. Og så kan jeg gå herover og sige, at jeg godt vil have den her pen hernede, for eksempel. Og jeg kan regulere, hvor tyk en pennestørrelse jeg vil have, og hvor gennemsigtig pennestørrelsen skal være. Og jeg kan finde mig en farve. Jeg vil gerne have en hvid. Ja, og det er jeg meget godt tilfreds med. Og så kunne det være, at jeg synes, at den her hund, den skulle sige et eller andet. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg ret tom for idéer lige nu. Jeg kunne gå ind og bruge A'et her og lave tekst på, men jeg vælger bare at skrive noget i stedet for. Og som sagt, idé forladt som jeg er. Så tror jeg bare, at jeg vælger at skrive. Wow. Og så kan jeg jo gøre det, hvis jeg skulle i gang med noget nyt, at jeg opretter et nyt lag for en sikkerheds skyld. Og jeg så går ind og synes, at måske skal den have nogle pink solbriller. Jeg fik ikke den pinke frem. Jeg går lige op og fortryder her og går ind igen og klikker en ekstra gang. Nu er den pinke op. Nu er den god nok. Yes, og så går jeg ind og giver den de her briller på her. Sådan der. Og lad os sige, at jeg tænker, at det kommer til at se meget mere realistisk ud, det her. Hvis jeg får lavet sådan lidt lyst inde i brillen der, som ligesom giver refleksionen på glasset, så har jeg lavet et nyt lag henover. Det vil sige, hvis jeg tegner det, så tegner jeg henover den pink brille. Men hvis jeg nu trækker det her lag ned under brillerne her, så vil jeg kunne tegne indenunder. Det vil jeg lige prøve, om det er rigtigt. Så nu skal jeg op og have fat i den hvide igen. Nu er den hvid heroppe, og den er god nok. Jeg tror, jeg skal have en ret gennemsigtig streg nu, hvis det skal se rigtigt ud, det her. Det kan jeg også gå ind og justere i laget bagefter, men jeg prøver at gøre sådan her. Og så tegner jeg her. Og så, som man kan se her, så kan jeg faktisk tegne nedenunder. Så her, hvis jeg tegner igennem her, så kommer jeg faktisk til at tegne nedenunder den pink streg. Det er jo ret smart. Det gør det lidt lettere at holde sig inden for stregerne. Sådan der. Og så. Nu har jeg virkelig fået et par meget realistiske briller. Det blev ikke helt gennemsigtigt nok til min smag, det her. Så jeg har valgt det her lag herover, hvor mit hvide er. Og det kan jeg så gå ind og justere på. Jeg skal lige huske, hvor det er hernede, hvor opaciteten er. Og der kan man se her, at det her, det kunne måske godt med lidt god vilje sådan godt ligne, at der var nogle glas i. Så det er jeg tilfreds med her.